Michael Anker, Blinde Christian og Tine i sandet, malet i 1880. Et billede, som er ganske utroligt. Det er ikke et billede, der umiddelbart afgiver sin meddelelse. Man skal virkelig koncentrere sig lidt. Når man træder hen mod billedet, så i cirka sådan en afstand herfra det, der bliver det meget, meget, meget tæt. Og der er det som om, det suger dig ind i billedet. Det er selvfølgelig malet i Skagen. Der er to personer på det. Blinde Christian og så Tine. Og det er Tine, vi primært skal koncentrere os om, fordi hvis man lægger mærke til det, så har hun lidt rødmen. Og så begynder vi også at koncentrere os om hendes blik. For i det blik, der ligger hele historien. Øjnene lyser, synes jeg, af denne her stille, naturlige accept af sit livsvilkår. Ingmar Bergman, han havde et udtryk om skuespillere, larmer og gør sig til, sagde han om dem. Når de kom ind på scenen, så larmede de og gjorde sig til. Det gør det der billede vitterligt ikke. Og det har lært mig en hel masse om at stå på en scene, for eksempel. Det har lært mig at gå ind på en scene uden at larme og gøre sig til. Men lad det komme indenfra. Apropos larmer og gøre sig til. Det har jeg selv gjort en gang. På en generalprøve, hvor jeg pludselig blev nervøs og trykkede alt for meget til. Lars Norén var instruktøren. Der fik jeg mit livs skideball som skuespiller. Jeg har aldrig oplevet noget lignende. Han var fuldstændig furiøs. Han sagde til mig, du må ingenting gøre. I virkeligheden mente han, gør som Tine, som hun er malet. Hvis man nu skulle være, hvad skal jeg sige, meget fortolkende, så det Tine, hun foretager sig, det er, at hun sidder og vinder et gangnøgle, som om det var hendes egen livstråd, hun sad og vandt op.